Hej, Sabrina Vibeke her, hypnoseterapeut og mentor. Jeg vil så gerne lige snakke lidt om det der med følelser. Fordi hvis du, at en følelse varer mellem 60 og 90 sekunder, tænk lige over det. 60-90 sekunder varer en følelse i sig selv. Det er lidt vildt at tænke på, når man ved, hvor mange af os, der hænger fast i gamle traumer og oplevelser, som vi har haft i følelser. De kan faktisk vare lige så længe, som du holder fast i dem gennem indre eller ydre omstændigheder. Så længe du holder fast i den, skal følelsen vare ved. Men hvis du tillader dig selv at mærke følelsen, og tillader den at være der uden at dømme den, så kan den vare 60-90 sekunder. Og så vil den være passeret. Det er lidt vildt at tænke på. Så hvis du godt kunne tænke dig en gratis lydfil med en hypnoseterapi, hvor du lærer at invitere de her følelser ind i hjertet, så kan du bare kommentere i feltet herunder, eller skrive til mig privat, og så får du den helt uden beregning, fordi jeg er selvfølgelig interesseret i, at så mange af os som muligt skal kunne håndtere vores følelser og komme lettere igennem dem, og komme videre, så vi ikke hænger fast i den her følelse alt for lang tid. Man kan se det lidt som et billede, metafor med et brændende hus. Dine naboer står og banker på for at prøve at vække dig. Du bliver ved med at sove, så går de heller ikke hjem og lægger sig til at sove. Så kommer de tilbage og får forstærkning. Det er også det, der sker med en følelse. Den får lov at fylde mere og mere, hvis du ikke tillader den at passere på de her 60-90 sekunder, som den kan gøre, hvis du bare tillader dig selv at mærke det. Så tilkalder de andre naboer. De kommer og banker, og de banker ikke kun på døren, nu banker de også på vinduer. Nu bryder de døren ind. Brand og redning kommer, og de maser ind og helt op til dig og rusker i dig. Det er også det, der sker med en følelse, hvis du ignorerer den, hvis du ikke tillader den at komme til udtryk. Så vil den bare blive værre og værre og fylde mere og mere for dig, og til sidst vil det tage så meget overhånd, så du kan ende med at få stress, depressioner, brud sammen. Og det er slet ikke nogen grund til, hvis du bare inviterer den her følelse ind og lader den passere. Så skriv, hvis du har lyst til at have den her gratis lydfil, så du kan lære at invitere din følelse ind i hjertet og bare lade den passere let og elegant. Så med det vil jeg bare sige, fortsæt god dag. Hej.